Oregon. Ja, kæft. Nå. Nå. Lucy. Jamen, jeg spiller normalt med Lucy med den her. Så en jæger. Så en jæger. Ja, tager vi en jæger. Jeg tager. Så Frederik, du gemmer dig bare. Ja. Ude i, hvad hedder det? Er det gemt ude i attic? Det er nok nemmere. Ja. Altså det er sjovt, jeg har ikke set en, der har hoppet i en frostmod nu, mens du har spillet med, og det er bare mig, der misser det. Det er bare dig, der misser det. Okay. Secure the area, keep the bombs protected. I'm ready to go. Throwing camera. One ADS. Hold up. Fast also. Ten seconds to insertion. 5 seconds. Camera deployed. Sindssygt, der er en Astrakid, den gas. De prøver bedroom, hårdt bedroom, 2-3 stuks. Ja, den sidste kamp. Jeg er bange. Jeg stikker også derfra. Slats, så han kan klare. Ja, nu er det igen. Femmer, der prøver at springe. Vi kan åbne, ja. Ja. Der er kraftedeme ikke nogen. Sæt. Nå, hvor er de henne? Stadig bedre. Yep. Fuck, han er ikke død, mand. Armory stairs. Hvor? Ja, på. Fuck, hvad er det skrin? Stadig top armory stairs, 25 HP. Det er top armory. Last operator standing. Ja, diffuseren er her. Træk dig bold, hvis der. Gas, hvis du sætter dig et andet sted, så skal jeg se, om han går gennem breach. Hvem har det andet kamera? Lyder som armory. Godt, Kasper. Godt, Kasper. Var der nogen, der så, hvordan jeg chokede mod Nomad? Ja, og jeg skal nok optage det. Okay. Nomad den lige. jeg skulle have været død til Nomad. Der. Altså, Kasper, var det hendes fusser? Var det tærne, du var ved at tælle? Eller hvad var planen sådan? Jeg ville gå ud og skyde hende. Det gik ikke. Så tændte jeg et magasin ved siden af, så slog jeg ud efter hende. Og misset. Så slog hun ud efter mig, ramte ikke, og så slog jeg ud efter hende. Nej. Det er bare fordi det bliver meget nemmere at holde for mirroret derude, så. Ja, hvad så er det meget nemmere at holde mirroret derude, så. Am for helvede. Du solgte bare Hatch-film, gør du ikke? Hvad siger du? Du har råbet Hatch?
I kunne have taget den ene, tænker jeg. Nej, men jeg skal nok lade være med at... Og mirror setup, så jeg ikke skal blande mig, kan jeg se. Jeg har jeg lært det. Hvor siger du så, at du vil have den siden at, til at holde mirror? Be advised, op 4 has found a bomb. Melusin, hvor vil du have den, siden det bliver nemmere at holde mirror? Var det, vi mangler stadig ikke. Bare her omkring, så når de går ind. Down to 10 seconds. Ja, kun der construction. Jeg bliver hatch. Jeg løber væk fra freezer. Big Tower, eller? Jeg sidder Big Tower, eller jeg kan ikke holde Big Tower. Slash, han er lige her. Løber ind nu, løber ind, løber ind. Ramte ham lidt. Han er kæld ind. Åbner væk. Bare tilbage. Nej, Frederik. Ja, jeg kan ikke rigtig komme til for. Ja, hvad kan du få her? Ja, der er nogen, der kigger her. Står lige på reach. Ja. Aiding friendly. Så hurtig. Frederik, så hurtig. Freezer, fuck. Hey, man. Ja, det kan jeg mig ikke tage, mand. Diffuser. Ja, diffuser. Så diffuser og ude øst. I'm reloading! Det er en Big Tower. Gå ned af Big Tower nu. Okay. Og ind i freezer. Han er nede af trappen nu. Burde kunne have freezer fra her. Last operator standing. Yep. Just en Kelly. Hvorfor løber du ud der, Philip? Fordi, hvad hedder hun, Twitch skal til at reload, og det var en Kali. Så jeg, på principielt, så har jeg et bedre våben. Jeg havde bare ikke forventet, hun pre-fire den. Bare midt ud i en vinkel for begge to. Jamen, hun Twitch reloader, så hun er ikke... Hun repeaker den, ikke? Men det er bare. Ej, men jeg tænker ikke en Kali. Ja, jo. Jeg tænker bare, Kali ikke vil, nu siger jeg pre-fire den, som hun gjorde. Jeg tænker ikke. Det er sådan... Frederik, tager du den? Ja, jeg tror, de har spottet den. Det er lige meget. Det tror jeg også, de har. De var opmærksom på den før, da det gik op af White Stairs, og de to skjoldet før os. Ellers en anden slags trap, ja. Var opmærksom på, på Twitch-truen. Secure the bombs. Ja. Hvem tager halsen? Det gør jeg. Location compromised. Plan accordingly. Okay. Oh my fucking god, sir. What the fuck? Så høj kaster den, ikke? Skyd mig. Kom. 10 seconds left. Ja,
det er fint nok, så må jeg bare sidde heroppe og... Og holde den, kan jeg godt være. What the fuck? Tak for det. Tak for det, Frederik, sagde jeg. Det var egentlig bare... Frederik, jeg sagde tak for det. Ja, det var payback for før, hvor I bare snakkede mod tunnelen. Det var sgu da ikke mig. Hvorfor hat snow? Du skal sidde deroppe, så skal vi bare prøve at spille det. Jamen, jeg piller her også, men der må godt... I må godt komme over og hjælpe, hvis I har lyst. Nej, jeg går ved hjælpe. Jeg har diffuseren her. Du kan diffuseren der. Der er en dreng. Fuck, kan jeg holde for dig, Kasper? Ja, det kan jeg ikke. Jeg er død. Der er det skud. Jeg springer dig fra. Ja, det er Kelly, hun har set mig. Bottom right, man. Jeg har ikke brug for kamera. Jo, hvad har jeg det sidder her nu? Det bliver track. Det her. Ronny, ja, det er med dig. Kameraet. Tak kamera. De er venstre, Ronny. Jeg er på vej, Ronny. Jeg er på vej. Det er ramt Twitch lidt. White. Hun vidste, jeg kom. Very much. 25 HP. Hun sidder til venstre for dig, Frederik. Lige foran. Altså, fremme. Loading full magazine! Du skal se at svinge på, ikke? Hvis der er. Det er så sving på. Frem, og så svinge vest. Mod vest. Han står der stadigvæk. Han står nu ude foran Ronny. Jeg holder sin røv lige nu. Okay. Ej, ikke helt. Fuck. Changing mag. Op for last stop standing. Down to 15 seconds. Godt spillet. Sådan. Jeg skal lige pille din mikrofon ud af næsen. Altså Emil Svendsen skal fandme have, at han har humor. Hvorfor? Jamen, det er fordi vi sidder og snakker om, at jeg ikke havde en sådan controller til min PlayStation 2. Og så skrev jeg bare, at min far han var nær i. Og så siger jeg, hvad fanden er du ikke fra, altså du er fra Nordsjælland? Og så skriver jeg, han bare, ja min far han var så nær, han skrev da jeg var lille, så han ikke skulle betale for mig. okay, ja, så. Drenge, husk vel. Nej. Skal du sådan set ikke blande dig i bold? Mokana. Det er primært, Ronny. Need to use your drone to locate a bomb. Okay, godt. Drone has located a bomb. Big reinforce a big tower now as well. Bold, bliver du lige på din Sofia, eller din Sofia, din drone? Så vil du lige tjekke, om der lønner du big tower? Jeg tror, jeg kan nå det der, Philip. Du skal da bare... Nej, du skal bare blive på din drone, sagde jeg. Nå, ja, okay, det fattede du så ikke en drone. Er der så nogen, der godt kunne have løbet big tower, jo, så...
Never mind, bold. Bare gå af igen. Kan du finde runde? Er det stadig hende? Fanden er hun på vej her. Var det hende, bold? Fint. Jeg venter spændt. Jeg er gået på vinduet, når jeg skal løbe. Ja. Det er Castle. Loading mag! Er der Castle på vinduet? Drone ready. Sikker. Det er der. I got it. Nej. Kom igen. Ja. Oh yeah. Der ligger en her. En pep lige nu. To vest. En vest. Hallo. Kan I se, man behøver ikke løbe, man kan bare gå og sigt. Nej. Så det var det, du gjorde nede, når du dræbte Twitch. Ja, har du set, søvand. Bare lyst til, hvor jeg løber aldrig. Det er dårligt for min kageform.